Du lytter til Floras fabuleringer. Berigende samtaler, refleksioner, betragtninger om det gode og bevidste liv. Mit navn er Flora Tara Melkersen. Velkommen til. Så rigtig hjertelig velkommen til Floras fabuleringer. I dag er jeg så heldig at have fået Michael Rode med. Og Michael og jeg har tidligere mødtes og talt om drømme, fordi Michael er faktisk på mange måder ekspert i drømme, har forsket i drømme og har skrevet en fantastisk bog om drømme. Inklusiv, synes jeg, er ret interessant, et helt leksikon om drømme. Og så er du også manden bag Radio 4's drømmeudsendelse, som kører hver søndag. Det er rigtigt. Drømmespejlet. Drømmespejlet, det er rigtigt, ja. Så der kan man også høre mere, hvis man nu bliver tændt på det her med drømme. Men hvordan, og nu er du jo mand, Michael, og du skriver selv i din bog, det er jo primært også kvinder, der går meget op i vores drømme. Så hvordan delen af din rejse i at interessere dig for drømme startede? Jamen, det er lige før, jeg vil sådan, sige det på en anden måde. Min rejse er jo lang, kan man sige, og bliver hele tiden, som du selvfølgelig kender det, alle jer, der lytter med os, kender det, vi udvikler os hele tiden. Jeg tror egentlig, min rejse oprindeligt startede som barn, for jeg kan huske nogle af de første drømme, jeg sådan virkelig kan huske, det var jo, hvad man i dag vil kalde lucide drømme, ikke? Altså drømme, hvor man er bevidst om, at man drømmer, og jeg havde sådan en teknik, hvor jeg sådan, jeg kan huske, jeg kunne løfte min arm og baske med dem, og så fløj jeg. Og for mig var det jo sådan en, det var bare den fedeste følelse, ikke? Den der frihed. Og, så jeg tror, at den startede der, men så som for rigtig, rigtig, rigtig mange, så mistede jeg kontakten til drømmene, som jeg voksede op. Og inden for den psykologiske drømmeforskning er der et felt, man kalder drømmesocialisering, som handler om det her med betydningen af, hvordan der bliver talt om drømme i vores barndom. Hvordan far og mor reagerer, når vi kommer ind med et mareridt og helt ud af den osv., bliver den sparket til hjørne og parkeret med. Det var bare en drøm, læg dig ned og sov. Meget normalt og ikke noget galt i det. Det er jo bare sådan, de fleste vokser op. Eller siger man, hold da op, hvad skete der? Fortæl. Bjørn var efter dig, og så videre, så videre. Fortæl. Eller sig, måske gider man ikke at tale om en drøm klokken 3 om natten. Ikke? Hold da op, det var en vild drøm. Læg dig ned og sov her. Og så taler vi om den morgen tidlig, når vi vågner. Ja. Ved de to sidste tilgange, så vokser man op med en forståelse af, at drømme er interessante, de er meningsfulde at tale om, og sjovt nok kan man altså bedre huske sin drømme som voksen. Og så er der bare noget interessant med, at mødre især tenderer til at tale om drømme med deres døtre, apropos det her med mænd og kvinder. Men tilbage til min anden rejse, så har der simpelthen været en del år, hvor at der har været, ikke været hul igennem, så at sige. Ikke? Mange år har jeg simpelthen troet, jeg ikke drømte, og vi drømmer jo alle 2 timer hver nat. Så når vi siger, at vi aldrig drømmer, så er det mere korrekt at sige, at jeg kan aldrig huske min drømme. Men min rejse starter egentlig med, at jeg, da jeg er sidst i 20'erne, jeg er 45 nu, går og har det rigtig, rigtig svært. Kæmper meget med selvværd og selvtillid, og jeg synes ikke, jeg kan få min kærlighedsliv til at fungere. Det er som om, jeg har sådan en historik med at komme ind i nogle forhold, og så er uansagelige årsager efter sådan 8-10-12 måneder, så bliver jeg kold og trækker mig og gør det slut. Det har i hvert fald sådan været et mønster, ikke? Og sådan et forhold er jeg lige kommet ud af igen, og er pisseked af det, for at sige, som det er. Jeg kan huske, at jeg sådan kommer cyklende ud på mit arbejde der, og tuder hele vejen ud, ikke? Og det hele ender med, at jeg starter hos en psykolog. Og det er jo totalt tilfældigt, at han så er psykoanalytiker i betydningen af, at det faktisk er psykoanalyse, jeg så ender med at starte på. Traditionelt psykoanalyse, som jo er en terapiform, hvor at drømmene indgår som en meget aktiv del af terapien. Ja. Og så mødes man jo øvrigt en gang om ugen fast i typisk rigtig mange år. Så jeg er glad for, at jeg arbejder med medicinalindustrien på det tidspunkt, og tjene nogle gode penge. Nå, jeg troede mere, det var, fordi du kunne dulme, men det var det ikke, nej. Nej. men det var ligesom der, det startede, ikke? Og så en af de første gange, jeg er hos ham, så spørger han mig jo, Michael, han er 93 år i dag, nej, 91 år i dag, Ole hedder han, og dengang har han jo så været, 70, ikke? Michael, drømmer du om natten, og hvad drømmer du om? Og så sidder jeg der, ikke, og svarer jo noget i stil med drømme. Jeg drømmer fandme ikke. Med fransk, ikke? Drømme, det er der sådan noget hokus pokus. Jeg sidder her og har det svært. Hvorfor skal vi tale om min drømme? Og det
Jamen, hvad kan jeg sige, ikke? Apropos mand, længere uddannelse. Jeg er oprindeligt uddannet på Handelshøjskolen, nu har en kært mærke. Rationelt, tænkende, alt det der, der var bare lukket, ikke? Jeg troede, en helt anden verden, ja, i hvert fald. Fuldstændig. Ja. Og jeg er jo bare overrasket over spørgsmålet, ikke? Men så vokser det lidt på mig, og så får jeg jo den her følelse, oprigtig kommende fra hjertet følelse, okay, hvis det her er min vej ud af mit miserable liv, som jeg så det lige der, jamen, så vil jeg gerne give det en chance. Og så gik jeg jo rundt i 2 dage, og som det kunne have været længere, men det var 2 dage for mig, og sagde til mig selv, jeg vil rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner. Jeg vil rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner. Og så vågnede jeg en morgen med en lille bid af en drøm, sådan frisk i rinding, og det var sådan, wow, jeg drømmer, ikke? Kæmpe åbenbaring faktisk for mig. Især det der med ligesom ved bare tune ind og være åben over for det, så bum, var der hul igennem, ikke? Til noget, en verden jo, som jeg nærmest ikke anede var der, i hvert fald havde glemt var der. Ja. Og så kom den helt store åbenbaring jo, da vi så begyndte at tale om mine drømme, ikke? Indholdet af dem og hvad det ligesom så handlede om og kunne betyde og alt sådan noget. Og der fik jeg virkelig den her, wow, det her, det er jo virkelig en gave til menneskeheden. Altså, hvorfor er der ikke flere, der gør det? Og der fødtes ideen nok til de store skridt, jeg jo så har taget med at gøre meget ud af det, ikke? Fordi jeg fik simpelthen ideen. Det her, så for mig, hvordan jeg en dag skulle gøre rigtig meget for at få endnu flere til at tune ind på drømmene, ikke? Som jeg jo så i forhold til at få lov at komme ud og holde foredrag på arbejdspladser, som jeg gør rigtig meget om drømme, ja, der kalder jeg det ubevidst intelligens. Og det er jo sjovt, hvordan et ord kan gøre en stor forskel. Ja, lige præcis. Men det lyder også som om, at det du oplevede, det var, at da du først begyndte at lukke op til drømmene, altså, så blev det faktisk tydeligt, og så kom der flere og flere og længere og længere hul igennem til at kunne huske drømmene. For det er måske egentlig det meste, vi kan slås med alle sammen. Hvordan øver man sig at huske sine drømme? Ja, meget oplagt selvfølgelig at tale om, og rigtig godt spørgsmål. Og helt grundlæggende kan man sige, at overskriften på det svar handler om, at for at kunne huske sine drømme, skal man interessere sig for dem. Altså sådan, på den måde er det egentlig relativt simpelt. Så er det næste spørgsmål jo selvfølgelig, hvordan gør man så det? Eller hvad er det så de praktiske skridt? Ikke? Og, altså, jeg var jo rigtig godt hjulpet, kan man sige, dengang af, at jeg virkelig var stærkt motiveret. Altså sådan ægte fra hjertet motiveret. Jeg har det skidesvært, jeg har brug for hjælp, jeg vil gerne. Det er jo alt andet et rigtig godt udgangspunkt, ikke? Fordi så kommer motivationen fra et meget dybt sted, og så kan det gå ret stærkt. Men det kan nu alligevel gå ret stærkt ved nogle meget basale ting, som simpelthen kan være det her med, måske i forlængelse af vores samtale i dag, ikke? Hvis man har lyttet til den, jer der lytter med, så alene det, at vi fokusere på, og måske har hørt sådan godt en times snak om drømme, det øger sandsynligheden betragteligt for, at man så i nat, dig, der lytter med, vil kunne huske din drømme. Men det sagt, kan man sige, så kan man starte så simpelt med, lige præcis som mig grund, siger, jeg vil rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner, jeg vil rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner. Så man simpelthen udreder sin bevidsthed på at åbne op til, at man kan huske de her drømme, for som du sagde, vi har dem jo hver eneste nat, så det er jo mærkeligt, at vi ikke husker dem mere. Jamen for mig, så tror jeg en stor del igen af det her med, igen som forskningen viser, ikke, ved i 10-årsalderen, så har de fleste af os indirekte af vores forældre lært, at drømme ikke er noget værdifuldt eller noget, der giver mening at tale om. Ikke fordi de gør det ondt, ikke? De er bare ikke, jeg havde nær sagt, vidst bedre eller vidst, hvad de skulle stille op med det. Ikke? Så det tror jeg er en af de store årsager til det, ikke? At vi mister kontakten. Men det er også vigtigt at sige, at det her med at kunne huske dem igen, er andet og mere end at skrive dem ned. For det er jo sådan noget, man altid hører. Ikke? Skal du skrive dem ned? Jamen, hvad hvis der ikke er andet at skrive ned, for fanden? Ikke? Bare for at sige, man starter jo et lidt andet sted. Og det er altså det her med at åbne op, ligesom med alt andet inden for sådan den personlige udvikling. Jo mere man jo åbner op for at vil for eksempel lære sig selv at kende, jo mere man åbner op for spirituelle oplevelser, jo mere man åbner op for drømmene, jo lettere bliver det for at få hul igennem. Ikke? Så stedet at starte igen kan være meget simpelt. Jeg vil rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner, rigtig gerne huske min drømme, når jeg vågner. Og så er der så nogle meget lavpraktiske ting med, at hvis man godt kan lide at snuse, så er det fantastisk i forhold til at kunne huske drømmene, fordi at det er jo sådan, at vi drømmer mere og mere, som natten skrider frem. Vi drømmer især i REM-søvn, rapid eye movement-søvn, som jo for mange
For mange er det en overraskelse, at det faktisk er den letteste form for søvn, vi har. Vi er næsten vågne, når vi har de der vilde, utrærede drømme, så er vi næsten vågne. Fordi det er REM-søvnsdrømmene, og det er den letteste. Altså ja, vi er næsten vågne, når vi er i REM-søvn. Og det er jo det, der tit gør, at vi kan vågne. Det kunne være, vi lige kort skulle sige, bare lige sådan, hvis du lige kunne beskrive, hvordan er forløbet, når vi drømmer, for det er ikke sikkert, alle lige ved det. Det kan jeg i hvert fald. Jamen altså, vi sover jo, hvis vi ellers får vores gode 7-9 timers nattesøvn, som vi alle sammen har brug for, på nær den 1% af os, der faktuelt set kan nøjes med mindre, uden det her konsekvenser for vores evne til at fokusere, tænke, være glade, være kreativ osv. osv. 7-9 timer, lad os sige, vi har sådan 8 timers nattesøvn. Så passerer vi igennem sådan en nat, igennem 4-5 af de her såkaldte søvncykluser. Og sådan en søvncyklus, den varer cirka 1,5 time. Og hver søvncyklus består af en stor mængde ikke-REM-søvn, som så er den dybe søvn, og en voksende mængde REM-søvn, den lette søvn, også kaldet drømmesøvnen jo. Og som natten skrider frem, så vokser andelen af REM-søvn, og REM-søvn ligger så som den sidste del af hver af de her søvntyper, den vokser som natten skrider frem. Så vi drømmer altså mere de sidste 4 timer end 8 timer sådan søvn, end de første 4 timer. Så det er ligesom sådan, det normalt vil udvikle sig, kan man sige. Det er ikke det samme, som hvis man så er i underskud af søvn, som igen mange jo er. Så kan man sagtens opleve at lægge sig og tage en morfar midt på dagen, og så glide direkte ind i drømmeland, frem for først at skulle ned i den dybe søvn osv. Simpelthen fordi vi er underskud. Og sådan er vores krop jo så fantastisk indstillet, at den jo gør, hvad den kan for at catche op. Fordi REM-søvn er så skide vigtig for vores evne til at trives som mennesker simpelthen, ikke? Og være kreativ og lykkes med de ting, vi gerne vil. Og der er mange ting i det. Så det er sådan, at søvnen fordeler sig i løbet af en nat. Og hvorfor er det så lige præcis, at REM-søvnen bliver så utrolig vigtig for vores trivsel i det vågne liv? Ved vi det? Ja, det ved vi, fordi at, hvad kan man sige, jeg tror Chris McDonaldson, som han jo sådan lidt simplificeret siger det, altså udover at vi skal huske at spise vores broccoli hver dag, så siger han jo også, hvad kan man sige, vi rekupererer, altså restituerer jer fysisk den første halvdel af natten, og mentalt den sidste halvdel af natten. Okay. Ja. Underforstået, altså der spiller REM-søvnen jo, den fylder mere og mere den sidste del af natten, ikke? Og det er jo lige præcis der, REM-søvnen hjælper os til at vågne op i et rimelig godt humør, den hjælper os til at løse vores problemer, bevidste som ubevidste jo, apropos drømme. Den hjælper os til at simpelthen at kunne løse helt almindelige dagligdags problemer, og det er jo sådan noget, man ved fra den mere naturvidenskabelige drømmeforskning, som jo klassisk er sådan noget med at få nogle elektroder på hovedet og ind i et søvnlaboratorium, og så kan man splitte folk op i to grupper, ikke? Og så kan man for eksempel vække den ene gruppe, når de glider ind i REM-søvn. Det kan man jo så måle på hjernebølgerne præcis, hvornår vi er i hvilken søvntype, og det er jo derfor, vi kan sige så præcist, at vi har det her søvnmønster hver nat. Det er for lige præcis den forskning. Men så kan man gøre det, at man vækker den ene gruppe lige når de glider ind i REM-søvn, den anden gruppe, når de glider ud af REM-søvn. Så den ene gruppe får for eksempel frarøvet deres REM-søvn. Og så måler man jo, så tester man deres evner til at løse forskellige, ikke sådan noget Mensa-problemer, men helt almindelige udfordringer, når de vågner. Og hvis det er vores REM-søvn, vi får frarøvet, så bliver det simpelthen sværere for os at løse ret simple problemer og være sådan kreativ, som der kan lyde som et voldsomt ord, som om man skal være vildt kreativ. Men det er slet ikke det, det handler om. Det er egentlig bare, for at kunne fungere som menneske, så skal man være kreativ sådan i forhold til at kunne gå sådan rimelig konstruktivt til sine udfordringer. Ikke? Og det har vi svært ved, hvis ikke vi får os REM-søvn, eller sværere ved i hvert fald. Så der er rigtig, rigtig mange gode grunde til, at vi altså, skal drømme mere, end at vi skal sove, men vi skal i hvert fald også drømme. Ikke? Og det er jo så den sidste del af natten især, at vi gør det. Ja, så det handler om den gode nattesøvn, men du nævnte også lige selv jo psykoanalysen. Ja. Og der er jo også noget omkring den her psykiske bearbejdning i vores underbevidsthed, at vi får løst nogle gange nogle temaer. Hvordan hænger det så sammen med, at vi har så dårlig kontakt til det, tænker du? Er der sådan en kulturel forskrækkelse også omkring det at forholde os til vores drømme? Det er jo sindssygt godt spørgsmål, Flora, og for mig at se, så handler det helt sikkert om noget kulturelt og om noget. Han har sagt noget oplysningstid, eller i hvert fald en videnskabelig tilgang, som i mange år, altså
man skal tilbage i midt-80'erne, der var der sådan en stor kløft imellem, hvad jeg vil kalde den naturvidenskabelige drømmeforskning, elektroder på hovedet og så videre, over for den mere psykologiske drømmeforskning. Det er jo den lejr selv af, ikke? Der kigger vi jo på, hvad drømmer vi om, hvad gør drømmene ved os, for eksempel det her med at vågne op og en hel dag være påvirket af humøret fra en drøm, ikke? Eller stemningen fra en drøm. Er der forskel på mænd og kvinders drømme? Ja, der er der. Er der forskel på børn og voksne? Ja, der er der. Ja, det er der. Hvad får vi ud af at arbejde med vores drømme? Større selvindsigt, højere selvværd, bedre relationer til andre, altså nogle ting. Og tilbage i 80'erne, der var der et stort skel, en stor kløft simpelthen, vil jeg sige, mellem den naturvidenskabelige lejr og den mere psykologiske lejr. I betydning af, at i den naturvidenskabelige lejr, så var drømme bare noget psykisk skrald. Ja. Sådan et biprodukt efter nattens, hjernens natlige aktivitet. Og i dag tror jeg simpelthen ikke, man nærmest skal finde nogen naturvidenskabelige forskere, der vil sige præcis det. Altså, og det der er det fede og det spændende, synes jeg, i den tid, vi nu er i, det er, at mere end nogensinde er de her to lejre alignet på, at drømmene har en sindssygt vigtig funktion, og faktisk også, at den enkelte drøm giver det mening at dykke ned i. Måske ikke så meget på det der med tolkning og hvad ting betyder og sådan noget. Det er jo simpelthen svært, og det kan man jo ikke rigtig på nogen måde bevise, vel? Det er jo, ja, den bedste at tolke en drøm, det er den, der har haft den, ikke? Og hvordan skulle man lige sige, når 20 mennesker har drømt, at de taber deres tænder? Det mest googlede drømmetema world. Worldwide. Okay. Den for mig altså en årsag til, at man kalder drømmene for det eneste egentlig det internationale sprog, ikke billedsproget. Vi drømmer de samme ting åbenbart på tværs af lande og kulturer og så videre. Når man har sådan en drøm der, så kan den nogen taber en tand, og nogen taber hele gebisset, og altså man vil aldrig kunne lave egentlig sådan statistisk signifikant forskning, og hvordan kan man egentlig validere, fordi det er jo baseret på folks hukommelse, ikke? Og så videre, der er meget der. Men anyway, i dag så er der jo stor enighed om, mere end nogensinde i de her to lejre, at drømmene tjener en ekstremt vigtig funktion for os som mennesker i forhold til at fungere. Og det synes jeg egentlig er, altså det er bare ikke et budskab, kan man sige, der er kommet ud til den brede befolkning endnu. Og det er jo jeg også med til at gøre rigtig meget for at sker, ikke? Men jo, i mange år har der simpelthen været sådan en tænkning omkring, at fordi vi ikke kan måle og veje, fordi vi ikke kan dokumentere, så har det ikke nogen værdi. Færdig. og heldigvis synes jeg, at så ser verden anderledes ud nu, ikke? Der er i hvert fald en meget større åbenhed over for det her. Ja, så siger du noget vigtigt omkring det her med, at det har en stor psykisk bevidsthed, og derfor tænker jeg, at det undrer mig også, at du nævnte det her med, at du er nødt til at kalde det, den ubevidste intelligens, når du er ude at tale i virksomheder, ikke? Fordi vi kender jo alle sammen den der situation, du beskrev før, at man har haft en drøm, man faktisk har svært ved at slippe i løbet af dagen. Ja. Så hvad er det egentlig, der sker i de her drømme, når vi er i REM-søvn, som du beskrev før? Hvad er det, der sker for os? Jamen, man kan sige, noget af det vigtigste er jo, at eller for at starte et andet sted, ikke? En af de største kilder til drømmeindhold, det er simpelthen det, der sker i vores vågne bevidste liv, ikke? I drømmeforskningssproget kaldet kontinuitetshypotesen, der er sammenhæng kontinuitet mellem, hvad der sker i vores vågne bevidste liv, og hvad vi drømmer om natten. Så hvad det er, der sker om natten, jamen det er jo rigtig meget en bearbejdning af de oplevelser, vi har. Og rigtig tit, så apropos det at arbejde med og prøve at forstå sine drømme og værdien af det, jamen så handler det jo rigtig tit om opdagelsen af, jamen for eksempel ubevidste tanke- og handlemønster i de relationer og de ting, vi ligesom selv indgår i, om det er parforhold, om det er på arbejdspladsen. Noget, som ligesom er på spil i os, som vi ikke altid er så bevidste om, det er sådan en del af det jo, og det kommer til at reagere drømmene på. Og omvendt er det simpelthen også bare, apropos forlængelsen af det, der beskæftiger vores vågne bevidste hjerne, problemløsning på meget højt og meget kreativ plan, om det er arbejdsmæssige problemer eller mere private følelsesmæssige problemer. Altså det er simpelthen det, der for mig at se en af drømmenes hovedfunktioner, det er at hjælpe os til at trives bedre som mennesker. Og hvis vi så ikke føler, at vi trives, så er der jo simpelthen bare vanvittigt meget at hente i at begynde at tune ind på drømmene, for ligesom at se, jamen,
Drømmespejlet i går optog, vi optog de sidste to udsendelser herinde, som så bliver sendt efter sommer. Og der var jo en, der med der, som i en periode har haft sådan en drøm, hvor hun går rundt i hendes barndomshjem, som er fuldt med sand og støv, ikke? Og som så konverterer til, at hun bliver en munk med en kutte og går rundt og sådan meget tung og trist og føler sig pålagt, at hun er munk, ikke? Og ender så med sådan et for hende svært deprimerende, lidt deprimerende scenarie med nogle gamle skoleklasser, som er slidt ned og alt muligt. Og den her drøm har hun simpelthen fået i perioder, hvor hun i vågentilværelsen har været enormt ked af det og trist, og har ikke rigtig sådan kunne forstå, hvorfor. Og drømmens åbningsscene, det er jo hendes barndomshjem, ikke? De er fyldt med sand og sten, og det er svært at være der og sådan noget. Og hvorfor tror du, hun har så arbejdet med drømme med sig selv, vil jeg sige, i nogle år, ikke? Knap så meget med drømme, men når man på den måde drømmer, at ens barndomshjem er et svært sted at komme frem, så er det jo interessant at tale om, altså, hvorfor drømmer du det, ikke? Og den her følelse, du har som munk og så videre, kan du ikke genkende til den? Og det kunne hun jo så, for det var lige præcis den følelse, hun nok langt hen ad vejen gik rundt med som barn, ikke? Af forskellige årsager. Ja. Men det er jo der, hvor sådan, altså, det, som er det sjove, det er, at vi jo rigtig tit ubevidst er under indflydelse af et eller andet, som så ja, simpelthen bare har betydning for, hvordan vi går og har det, ikke? Og det er det, når vi går, kan gå rundt og være trist, uden præcist at vide, hvorfor, så kan drømme være et fantastisk godt sted at kigge. Det er også der, vi kan blive bevidste om, at selvom vi egentlig synes, at livet er godt og rart og dejligt, hvis vi så bliver ved med at have mareridt om alt muligt, der er efter os, eller hvad sådan vil jeg, jamen så er der i hvert fald noget, der på en eller anden måde presser sig på og stresser os, ikke? Så. Ja, det er vel vigtigt, vi lytter til vores drømme, tænker, for du siger netop det der med mareridt, det kender jeg selv til. Ja. At jeg synes nogle gange, at når jeg har styr på de temaer, jeg har arbejdet med mentalt, og har fået mediteret på dem, og set på dem i alle vinkler, alt det her. Så er der styr på det, ja. Så er der styr på det, og ja. Så har jeg bare oplevet, at i de perioder, så har jeg haft virkelig mange mareridt, der hvor jeg kan vågne sådan, og have den der følelse af, huha, ja. Om lidt så er man et af et eller andet uhyggeligt, ja. Eller, ja. Eller nogen slår dig ihjel-agtigt, eller præcis. Et eller andet. Ja. Så det er vel også noget, man så skal lytte efter, som du siger, fordi så snyder jeg jo egentlig mig selv. Sådan har jeg i hvert fald ofte tænkt. Ja, det er i hvert fald ikke helt færdig med det, vel? Undskyld, ja. Ja. Nej, der er noget, som stadig er enten uafklaret eller på spil, eller også sådan den her helt almindelige, min rejse, kan man sige, med drømme i mange år, har drømme for mig været ren psykologi, ikke? Altså, ja. Hvad der sker i din barndom, og det du drømmer om, meget tydelige billeder på de dynamikker, du har mellem andre mennesker, ubevidste dynamikker, affødte relation til far og mor, og i mit tilfælde mobbet i folkeskolen, ikke? Det har været nogle af mine mange drømmetemaer, som altså senere, hvor jeg er tilbage i folkeskolen, ikke? Og som så for mig bruges til at blive bevidst om endnu en gang, at nu er jeg åbenbart røget ned i hullet igen. Hullet, hvor jeg går rundt og tænker, at jeg ikke er noget værd, og ja. Der er ikke nogen, der kan bruge mig til noget, og jeg er ikke værd at elske, og alle de her jo dybt forkerte ting jo. Ja. Og så kan jeg bruge drømmen til ligesom at hive mig selv op af det der hul igen. Nej, det var mere i forhold til det her med betydningen af drømme. Men jeg tænker også, nogle gange, så kan man jo også opleve, at der er mennesker, man ikke har set måske i 20 år, der dukker op i ens drøm. Og hvad handler det så om? Fordi nu talte vi om det her med, at det er uafsluttede temaer, enten i vores fortid eller vores nutid, som drømmene også fortæller os, og det er derfor, det er så vigtigt at lytte til dem. Ja. Men hvad betyder det så, når vi har de her mennesker med, som vi måske ikke har set siden folkeskolen, som du selv nævner? Jamen det er jo for det første meget individuelt, fordi drømmene skal altid relateres, kan man sige, til vågenlivet. Altså et af de bedste spørgsmål, man kan stille til en drøm, selvom det måske i udgangspunkt virker mærkeligt, det er, hvordan kan den her drøm, også selvom den virker mystisk og mærkelig, på nogen måde være en refleksion af mit vågne, bevidste liv, eller der, hvor jeg er i mit liv lige nu. Er der nogle følelser, altså, er der et eller andet, som kan give et cue til i forhold til, hvad handler den her drøm om, som lige nu åbenbart er relevant i mit liv? Fordi vi drømmer det, vi gør, af en årsag på det tidspunkt, vi gør det af en årsag. Ikke så? Så når vi drømmer om folk, der går tilbage langt i vores liv, eller andre, som vi måske ikke har så nær en relation til i dag, så... Jamen, det er et stort spørgsmål, ikke? Apropos, nu viste du min bog, og tiden går stærkt her, så jeg synes, der er noget meningsfuldt i at tage fat i sådan noget meget konkret omkring, hvordan er det, jeg forstår mine drømme. Ja. Og de to største måder at gå til en drøm på, det er det, jeg kalder den ydre tolkning af en drøm, og den indre tolkning af en drøm.
Og i den ydre tolkning af en drøm, så er tanken, og den skal man sådan i udgangspunktet altid gå til en drøm med, fordi mange tenderer til kun at tage den ene af dem, og straks konkludere ting og sager. Men, og kommer med nogle eksempler her, den ydre tolkning, så skal man jo se de mennesker, der optræder en drøm, som ja, faktisk dem selv. Ikke? Så underforstå, hvis nu du drømmer om dig og din mand, og man tager de ydre briller på, så kan drømmen kommentere på noget reelt i virkeligheden mellem jer to, altså relationen mellem jer lige nu. Ja. Og måske et eller andet I der har overset, ikke? Glemmer hinanden, eller som jo sker i nogle forhold, ikke, projektionen, man tillægger den ene noget og er for hård ved den anden i sine egne tanker, eller hvad det nu må være, ikke, peger fingre af den anden, der er tre fingre, der peger den anden tilbage, og alt det der. Stort udbredt fænomen jo i parforholdet. Ja. Hvis ikke man arbejder med det. Men i den indre tolkning, så skal man jo omvendt se personen som et billede på det i en selv, som minder om vedkommende. Og det er der, hvor mange, hvis man drømmer for eksempel om sin partner, så tenderer mange til at tænke, det handler om mit forhold, og min mand er en idiot, eller sådan et eller andet, ikke? Eller min kone er en idiot. Hvorimod i de indre briller, jamen, måske er der noget mere indre, der er på spil her, ikke? Måske er det mit billede af hende, som min kone i mit tilfælde, som jeg jeg har noget indre et eller andet kørende, ikke? Det har været en del, lang del af min psykoanalyse og et langt arbejde med sådan, hvad kan man sige, en far, der aldrig var hjemme, og en mor, som så gjorde, hvad hun kunne for at få tingene til at fungere herunder, og bruge mig sådan til ligesom at være den mand, der så aldrig var hjemme. Ikke? Ja. Altså ikke noget fysisk, seksuelt, men mere sådan i betydning af, og meget tidligt, alt for tidligt i mit liv, involverer mig i alt for store voksenmæssige problemer. Ikke? Og hvorfor kvinder for mig i mange år har været sådan nogen, der overskred mine grænser og var ligeglade med mig. Det var det billede, jeg havde en kvinde, når jeg mødte hende. Ikke? Samtidig så havde jeg en virkelighed med, der handlede om, at altså jeg vil sige, min mors humør svingede nok meget med, hvorvidt hun følte sig elsket af min far. Ja, selvfølgelig. Og han var ikke så meget hjemme og alt det der. Så der var simpelthen en dag, hvor min mor var en sur dame. Og en stor del af min bevidsthed som dreng handlede rigtig meget om at være tunet ind på min mors følelsesliv. Ja. Og ligesom, altså jeg kunne mærke, når ved, jeg teenager hjemme, ved mor kommer hjem lige om lidt, altså jeg kunne næsten mærke på flere kilometers afstand, okay, mor er sur i dag, eller mor er i godt humør i dag. Ikke? Men det var meget den der, okay, nu kommer mor ind, hvordan er humøret? Ikke? Altså, hej mor! Ja, det tror jeg, der er mange, der kender. Ja, altså så igen, en stor del af min virkelighed i relation til kvinder har rigtig meget handlet om at gøre dem glade. Så når vi skulle tale om i de her tidligere forliste forhold, så mange har der nu heller ikke været, men hvad vi skulle lave i weekenden, ja, så var det meget den der, hvad synes du? Ikke? Ja. Og så knap så meget om, hvad jeg synes. Og så er det jo klart, at stille og roligt, så kan jeg jo ikke være i det, vel? Så er der ikke plads til mig, og jeg er bare ikke bevidst om det. Men det beder jeg så, da jeg pludselig har drømmene med. Ja, hvordan kom det så til udtryk i dine drømme, hvis du kunne give nogle eksempler? Jamen det kommer også simpelthen sådan meget konkret til udtryk ved, at den pågældende kæreste, som så er en ny kæreste, jeg har, der jeg så er i terapi, at hende er jeg en drøm pludselig enormt vred på, som jeg jo ikke er i vågenlivet. Og pludselig, mens jeg står der og skælder hende ud, så skifter hun ansigt og bliver min mor. Ikke? Altså, og sådan kan, og sådan kan drømmene jo være så direkte. Og nogle gange er det mere kryptisk, ikke? Men jo. Men det var jo bare sådan en kæmpe, aha, okay, her er der simpelthen et mønster på spil, ikke? Så en ting er, at jeg jo ikke kan være i et forhold, hvor der jo ikke er plads til mig. Men det næste er jo, det er jo mig, der ikke giver plads til mig, ikke? Og omvendt, så tror jeg jo heller ikke den anden i forholdet der. Nu er jeg ikke sammen med hende for dengang længere, men det er jo også svært for hende at være i et forhold med en mand, der hele tiden bare sådan, hvad synes du, vi skal lave, ikke? Så det har været kæmpe, kæmpe, altså jeg vil sige, det var en meget sorgfuld proces faktisk at gå igennem og ligesom erkende og få øje på alt det lort, jeg indeholder jo. Men enormt håbefuld, fordi jeg for første gang jeg pludselig kunne se, at jeg kunne gøre noget, og jeg skal gøre noget for at lave om på mit liv, ikke?
Det er jo en væsentlig del faktisk af rejsen, som de fleste ikke rigtig tør købe ind på, nemlig at hvis vi gerne vil hjem til os selv og hjem til den her lykke, vi søger, så er vi nødt til at gå igennem alt det her mørke og alt det her, undskyld igen sprog, shit, vi bærer rundt på for vores fortid og vores barndom især. Jo, ikke? Og det er bare så meget nemmere, hvis du lige kunne komme. Kan du ikke lige sige, Michael, hvis man lige gjorde sådan her med drømmene, så var den hjemme. Men at det jo er en hård proces, og det synes jeg også er vigtigt at sige. Ja. Jamen, det er helt sikkert ikke overnight, som med alt muligt andet arbejde med sig selv, så drømmearbejde, det er jo heller ikke, altså man kan have nogle drømme, som sådan er virkelig, virkelig revolutionerende, altså som virkelig sådan, vågner man bare op med sådan et helt nyt perspektiv på livet og på alt, og så går der 2 dage, og så sniger de gamle tanker og mønster sig ind, ikke? Så det er jo sådan lidt den der med evig opmærksomhed, altså bevidsthed, det er jo øget bevidsthed simpelthen, ikke? I forhold til at så kunne arbejde med de her ting, og så måske med målet om at man enten sådan bliver dem helt kvit, eller i hvert fald får dem parkeret et sted, hvor man sådan kan navigere omkring det, ikke? Men nu siger du bevidsthed, og jeg tænker, det er vel egentlig det, det handler om også, at vi i vores vågne liv øger vores bevidsthed, fordi så kan vi også begynde at få mere ud af vores drømme, fordi i bund og grund, så hænger de to verdener vel egentlig sammen, tænker jeg. Altså vågenlivsverden og... Det skal jeg lige have igen. Jeg sad og tænkte på... Det er jo et spejl af hinanden, som vi har talt om, ikke? Så jo mere bevidst jeg bliver om at arbejde med mig selv, så må det jo også spejle sig i, at mine drømme forandrer sig, og måske faktisk også bliver lettere og begynder at støtte mig, end at trække mig ned. Fordi jeg tror, rigtig mange kender det her med, at mange drømme bliver tunge, og sådan... Ja. Og det er måske også derfor, vi ikke har så meget mod på at forholde os til dem. Og det er jo igen, det er jo bare drømme, som siger, her er noget, du skal lytte til, her er noget, du skal arbejde med, ikke? Tilbagevendende drømme, og ofte med sådan negativt indhold. De skriger jo på for mig at se, ikke, at blive lyttet til og arbejdet med og prøvet at forstå det. For det er jo det, der så kan være nøglen til, at de går væk, de der drømme, ikke? Så jo, fuldstændig rigtigt. Altså jo mere man går ind i det bevidste arbejde med sig selv, jo, det vil også afspejles i drømmeindholdet, i forhold til, at man, jamen en anden måde at sige det på, er, at man kan bruge drømmene til at tracke sit, hvad hedder sådan noget, fremskridt, progress i ens arbejde med sig selv, ikke? Hvordan går det der, sådan en indre barometer på en eller anden måde, ikke? Får jeg arbejdet nok med det der, og hvordan er min relation i dag til, i mit tilfælde, det her mobbetraume, eller hvad man nu skal kalde det, ikke? Og jo færre gange jeg har de der skoledrømme, eller nogle af de der drømme, der handler om min oplevelse dengang, og jo længere der er imellem den, jamen det tager jeg jo som tydeligt tegn på, at jeg er ved at være et ret godt sted i forhold til det der. Ikke, ikke det samme, som så kan komme tilbage en gang imellem, men der bliver, der, altså nu kan jeg næsten ikke huske, hvornår jeg siger, der er langt imellem nu, ikke? Ja. Så er der så nogle andre ting jo, som far til små børn og balancen mellem og gerne vil sige drømmeprojekt og finde tid til sig selv og kone og jamen altså, som også er noget, man kan finde hjælp til i drømmene, vil jeg jo sige, ikke? Ja, fordi der er jo sådan en hel leksikon med i din bog her, og sådan noget kan vi kvinder jo rigtig godt lide, at man kan slå op og så siger, hvad betyder det? Det er altså også rigtig mange ingeniører, der kan lide, at sige. Jeg har lige for ikke så lang tid siden holdt et kæmpe sådan, for IDA, Ingeniørforeningen i Danmark. Der var 700 ingeniører tilmeldt, og jeg tror lige præcis, det der er noget af det, at det sådan er potentielt, konkret, håndterbart. Det er noget, altså... Drømmene igen, når jeg siger ubevidst intelligens, så er det jo mere end drømme, ikke? Det er jo også intuition, mavefornemmelse, hvad hedder sådan noget, kropsfornemmelser. Drømmene er jo meget konkrete, kan man sige, ikke? Fordi de er der. Det er et sprog, så skal man så bare forstå det jo. Men tilbage til den ordbog der, eller symbolbog, den har jeg jo valgt at tage med, fordi det er jo også sådan lidt et til dels udskilt fænomen inden for drømmearbejdet, ikke? Kan man virkelig slå op, og så er det sådan, altså, hvis jeg drømmer, at jeg taber mine tænder, så kan jeg google det, og så på nettet, så står der, hvis du drømmer, du taber din tænd, så dør din fætter i morgen. Punktum. Og så nogle ting kan man jo faktisk finde, ikke? Og det er jo der, hvor jeg tænker, nej. For det er jo ikke sådan, drømmene er, vel? Og det er jo ikke sådan, de kommunikerer. Og den bedste til at forstå en drøm igen er den, der har haft den, ikke? Den er jo lavet af vedkommendes eget ubevidste. Men det er jo ikke det samme, som at man straks forstår drømmenes kryptiske sprog. Vel? Det er som om, man ligesom skal... Ja, drømmene bliver også kaldt for det glemte sprog. Vi har jo alle sammen kimen og muligheden for at forstå det sprog igen. Og der er et godt sted at starte, simpelthen sådan en symbolbog der, som så jo ikke kommer med et
et klart svar på, når du drømmer det her, så betyder det det her punktum. Den siger i stedet, jamen hos nogen har det handlet om det her, hos andre har det handlet om det her, og hos nogle tredje har det vist sig handlet om det her, hos nogle fjerde det her. Og så kan man sidde der og læse alle de der mulige tolkninger og stadigvæk føle, nej, det er ikke noget af det. Før nok, så er det nok noget andet. Men det der med at skulle lære drømmesprog at kende, altså ligesom at lære fransk, eller tysk, eller engelsk, eller whatever, så er det skide godt med en ordbog. Ja, ja. Og der synes jeg sådan en symboloversigt der, som jo så er valideret, ikke? Det vil sige, den er jo baseret på virkelig menneskers drømme, hvor jo flere gange en given tolkning har givet mening for stadig flere, jo mere valideret er den enkelte tolkning. Det bliver jo aldrig videnskab, vel igen, men, og et eller andet sted heldigvis nok for det, men det er bare et godt sted at søge inspiration i forhold til sådan at lære og komme i kontakt med det, som man skulle have i sig selv, som mange ikke helt er tunet ind på. Og det synes jeg giver rigtig god mening, men jeg lever jo sådan mere spirituelt liv, tænker jeg, Michael, og det ved jeg også, at du jo faktisk også gør, og for mig er drømme jo også virkelig min kontakt til min spirituelle side, og det kunne være min sjæl, vi kan kalde det, men at der også er budskaber fra sådan den mere åndelige dimension af mit menneskelige liv. Jeg tænker også på de gamle indianer og oprindelige kulturer, brugte jo meget drømmerejser til at få dybe indsigter om de næste skridt i livet. Hvor er du henne i forhold til det? Jamen, det er et skide godt spørgsmål, Flora, og hvad havde du spurgt mig for sådan 3-4 år siden, så havde jeg nok lige erkendt, at jeg egentlig var et hamrende spirituelt væsen, men ikke rigtig havde netop erkendt det, fordi spiritualitet for blandt andet jo simpelthen handler om opdagelsen af og erkendelsen af, hvem man egentlig er, ikke? Og hvad man egentlig er sat her på jorden for. Så for mig har drømme igen meget været psykologi, tolkninger af alle mulige underliggende dynamikker og sådan noget. Og så for 2 år siden er jeg på mange måder, altså jeg simpelthen, hvor jeg har gået hos en psykolog i mange år, så har jeg nu en spirituel mentor. Og det er jo sådan meget tydeligt sådan skifte. I sådan mit arbejde, ikke? Og helt personligt, så er det jo ret nyt, for at sige, som det er for mig, hele det her med at kunne læne sig ind i tilliden til Gud, til universet. Og det er egentlig ret sjovt, fordi jeg har haft nogle stærkt, uden tvivl, stærkt spirituelle drømme før da, og hvor jeg så oplevede dem som spirituelle, men så er det sådan ligesom glædet hen i mørket igen, ikke? Og, altså jeg simpelthen har haft en drøm, for eksempel, hvor at jeg, apropos det her drømmeprojekt, som jeg jo på mange måder føler sådan er gudsbestemt, eller i hvert fald noget, jeg skal i mit liv, ikke? Og jeg kan bare godt lide sådan ideen om at kunne henvende mig til noget, der sådan minder om noget menneskeligt-agtigt. Og det er jo sådan individuelt, hvordan man har det, ikke? Så når jeg beder, så beder jeg til Gud i stedet for universet og så videre. Men det er jo bare individuelt. Men jeg havde, og der bruger drømmene for mig at se det sprog, som giver mest mening for os selv, ikke? Og jeg havde sådan en periode, hvor apropos sådan om, når der i muslimske lande, så drømmer man måske ikke om Gud, så drømmer man måske om Allah eller Mohammed og så videre, ikke? Men det er udtryk for det samme jo. Altså det gode gamle med spirituality unites, religion divides, ikke? Så det hele handler om at tune ind på den her større vished, den her større bevidsthed og viden om for eksempel, hvad det er for et liv, jeg skal leve, ikke? Og hvad der er mine styrker, og hvad der er, jeg kan give den, jeg er, ikke? Hvad der står på mit CV og hvad jeg har uddannet mig til, men det, som jeg er født med ind i den her verden, er styrker og talenter og blevet udstyret med simpelthen. Ja, vi har jo faktisk, det er i hvert fald min dybeste overbevisning, det er også, at vi har et forløb, der hedder Heart and Dharma. Vi har alle sammen den her livsdharma, tror jeg, dybt set på. Og jeg tror aldrig, vi har talt om det, men min vej ind i alt det, jeg laver i dag, startede jo faktisk med en drøm, der for mig var så tydeligt et tegn på, hvad jeg skulle. Fordi jeg havde været på et kursus, som var sådan et arbejdsmæssigt kursus, og der var nogen, der så begyndte at tale om den her meditationsmester, og jeg fik hans flyer, og de sagde, ej, det skal du prøve, Flor, det her meditationskursus. Ja. Og jeg havde ikke rigtig råd, og jeg var alene mor, hvor skulle min datter være? Der var mange ting galt, så jeg gemte den sådan i min kalender. Og så havde jeg nemlig den her drøm, hvor der kommer sådan en indisk udseende mand med langt, langt hår ud af sådan en tåge for nogle grønne. Jeg kan stadigvæk huske drømmen fuldstændig tydeligt. Selvfølgelig kan du det, ja. Og så sagde han det her navn, Vasudeva, og det blev han ved med at gentage 3 gange. Og så vågnede jeg og kunne huske navnet.
Og så siger man helt tilfældigt, så får jeg jo kigget på den her flyer, og så er det navnet på min lærermester i dag, det var Vasudeva. Ja. Så for mig var den her drøm virkelig det der, fordi så havde det bare, det bliver jeg jo nødt til det her så. Der er noget her, der virkelig råber mig ind i hovedet, jeg bliver nødt til at gøre det. Ja. Så for mig virker drømme også på den måde, at de virkelig nogle gange kommer med de, ligesom du selv siger, tydelige budskaber på, hey, vågn nu op, det handler ikke om hamsterhjul det hele, der er en dybere opgave, du skal løfte, eller måske er der noget mere mørke, du skal fjerne. Sådan er drømmen også for mig. Ja, jamen, helt sikkert. Ja. Bevidstheden om, at der er noget mørke, eller at vi ligesom er gået ind i mørket igen, ikke? Og måske ikke helt fået øje på det, eller hvad det er, der gør, der holder os ind i mørket. Men jo, jeg har jo haft sådan tilsvarende drøm. Ikke som, hvad kan man sige, viste mig vej over i drømmearbejdet, fordi der var jeg sådan set godt i gang med det, kan man sige. Men en stor del af min rejse har jo været fyldt med, som mange jo helt sikkert også kan genkende, til tvivl og frygt. Apropos spiritualitet, frygt og kærlighed. Frygt for at fuldt og helt at eje den her identitet som drømmemand. Ikke? Fordi at jamen det har jo bare været en rejse uden lige for sådan en som mig, og altså, det tog mig 10 år for det første overhovedet at tale åben om, at jeg har brugt mine drømme til at tage nogle store, store beslutninger i mit liv, ikke? Karrieremæssigt skift jo. Jeg havde en drøm, da jeg lige blev tilbudt ved udstationer i USA, om en kvinde, som begravede en masse døde babyer. Og i den her kontekst kan jeg jo godt sige, at hun lignede Jomfru Maria simpelthen, ikke? Så der sad hun og var dybt bevæget og sørgende, og lagde en masse døde babyer ned i graven. For mig, igen, man kan gå til sådan en drøm med at sige, babyer for mig, det er små væsener, som kan vokse op og blive til alt muligt. Der var der noget meget stærkt i mig, forbundet til noget større jo, som siger, det her, Michael, det kan godt være, at du får flere penge på din bankkonto, og du kommer til at køre en stor bil eller en større bil, men du bliver, altså, du vil ikke udvikle dig, og du vil lægge en masse udviklingsmuligheder i graven. Og det er jo så den drøm, der har givet mig mod til simpelthen at sige, jeg skal noget andet, der er noget andet og bedre til mig derude. Som jo så gør, at jeg først starter i konsulentbranchen med at undervise i projektledelse især. Så det er jo igen det her med talenterne, ikke? Formidling, undervisning, det er virkelig et sted, når jeg gør det, så er jeg bare... Jeg bliver glad, ikke? Simpelthen glad, fyldt op af energi. Og, så det der med at finde ud af, hvad man er god til, ikke? Så man også får energi af, fordi man kan sagtens være god til noget. Det ved du helt sikkert også jo, og taler sikkert med mange af dine kunder og så videre om, at vi godt kan være god til noget, uden at få energi af det. Ikke? Og sådan kan man jo så bruge en hel karriere på det, fordi andre siger, at man er god til det, og det er lige dig og sådan noget der. Ikke? Ja. Det var bare meget tydeligt for mig, at... med den drøm, at jeg skulle noget andet. Og så stille og roligt, kan man sige, så er jeg jo så kommet herhen, hvor jeg er i dag. Og det er jo for mig på mange måder en spirituel drøm, ligesom en drøm, jeg så har på et tidspunkt, hvor at jeg igen er fanget i den her... Jeg havde udgivet min første bog, og holdt mange foredrag, og man føler sådan tristhed og gående i stå-agtig følelse. Og jeg er selvstændig og sådan noget på det tidspunkt, ikke? Men min virkelighed er, at jeg sidder stort set hele dagen og bare flyner rundt på Facebook, og ikke rigtig gør noget som helst, og kommer fra får ikke rigtig noget fra hånden, vel? Og jeg har jo den her følelse af, hvad der er ligesom på spil her, og jeg ved jo godt med mig selv, at der er nogle ting, jeg skal gøre for at få det her projekt til at skride længere frem, men jeg tør ikke, altså, og så sidder jeg der på Facebook, ikke? Ja. Og bliver jo i stigende grad frustreret og vred, og for det bliver man jo, når man sidder der og fandme ikke følger sit indre kald, ikke? Og det er jo et eller andet sted for mig en af de store veje til depression og stress, det er at gøre noget andet end det, man ligesom skal i sit liv. Ja. Men det, der konkret sker i den her drøm, det er, som jeg ser mig selv sidde bag skærmen, ikke? Og så pludselig kommer der den her gamle hvide mand med skæg, gudagtig skikkelse uden tvivl, og siger, se så for helvede og kom videre med det drømprojekt, Michael, du ved jo godt, det er det, du skal. Og så sidder jeg sådan der, ikke? Og så er det jo ikke, fordi jeg straks gør det dagen efter, men så, okay, wake up call, og så kommer jeg stille og roligt tilbage på sporet, ikke? Og hvis det ikke er en spirituel drøm, så ja, det vil jeg i hvert fald kalde det, ikke? Noget større, der ligesom fortæller mig, at det her, det er altså din vej, Michael. Se så og kom videre.
Så, ja, jo, nogle af de store psykoanalytikere, Jung talte jo rigtig meget om det her kollektive, ubevidste ja. Fælles, som vi alle sammen er koblet Præcis. På. Ikke? Og inden for spiritualiteten taler man om atmanlaget, hvor ja. Al viden og visdom, der nogensinde har været i verden og nogensinde kommer, er et sted, vi kan koble os på. Jeg tænker tit, jeg vidste dem ikke, det der, vi kobler os på, når vi drømmer. Jeg har nogle gange, hvis det skulle være ja. Konkret kaldt det, det globale spejlneuron, fordi ja. Vi ved, at vi har de her spejlneuroner i hjernen. Ja. Tænker du ikke, det kunne være sådan det samme? Jo, helt sikkert. I forlængelse af det, du sagde tidligere, ikke? Med at hvis man åbner op overfor det, så begynder drømmene at ændre karakter. Og i forhold til det, så er der simpelthen også noget med, i det øjeblik, man åbner op for den tænkning, tænker, at det kollektive udbevidste, ja, Jung, han kaldte det også, det store selv, tror jeg, han kaldte det, lille jeg og store jeg, eller noget af den stil, underforstået, det store selv, det var simpelthen Gud, og han måtte ikke rigtig bruge ordet dengang. Når man er åben over for det og lytter, så får man helt sikkert de der drømme mere end hvis man ikke arbejder og ikke er åben over for det, ikke? Så jeg er fuldstændig enig. Rigtig mange drømme er meget almindelige, ikke spirituelle, men i det øjeblik man åbner op og tuner ind, så sker der også noget med drømmene. Og man vil opleve at have flere af den slags drømme, ikke? Som for mig, jamen så er drømmene en direkte vej til, ligesom meditation, og det hele koblet jo, altså så kan man komme rigtig langt i forhold til sådan sin egen spirituelle rejse. Ja, det sjove er, hvis vi taler nu meditation og drømme, at det jo er noget, det er de samme hjernebølgesvingningslag, vi er i, når vi mediterer, som når vi drømmer. I meditationen er vi bare vågne i vores bevidsthed, hvor det er vi jo selvfølgelig ikke i drømmene, men det er de mindre, samme hjernebølgesvingninger. Men mindre vi er bevidste i drømmene. Og det er jo det, og det er det helt store nye, altså, bare for at lige tage den, ikke? Altså en kæmpe bølge på verdensplan nu med det her med de lucide drømme, for man kan jo træne sig op til at vågne sin drømme. Okay. Og så apropos drømmetolkning, ikke? Altså i stedet for at tolke på, hvem nogen man er forfulgt af i en drøm er et udtryk for, så kan man, hvis man er bevidst i drøm, vende sig om og spørge, hvem er I, og hvad vil I mig? Sådan ret sådan for simpelt sagt, ikke? Men det er bare for at sige, altså det er jo også nyt for mig, hvordan at der bare er sådan en kæmpe åbenbaring der i forhold til, at når man er bevidst i en drøm, så kan man jo på samme måde som i meditationen, altså det er jo, det svarer til at meditere i søvne, altså simpelthen, ikke? Fordi så kan man jo der gå i dialog med sig selv og den store kollektiv bevidsthed, Atman, Gud, hvad vi skal kalde det, mens man er i drøm, og kan få de vildeste oplevelser, altså. Super sejt. Ja, det er nemlig sindssygt spændende. Så ja, hvis man sådan, det er jo ikke, apropos performance, samfund og så videre, det er jo ikke sådan, at nu skal vi bare være effektive med vores spirituelle udvikling, men for det vil sådan gå imod det hele lidt, og det kan man jo nok ikke rigtigt, men der er i hvert fald bare noget at hente ved også at begynde at tænke i at bruge drømmene mere bevidst i forhold til sin spirituelle rejse. Altså både de mere uprovokerede drømme, der kommer af sig selv, og det er jo det fede ved dem, synes jeg, modsat meditationen tit, det er, at det ikke er modsat, men rigtigt, altså de kommer jo virkelig uprovokeret, ikke? De kommer jo bare, vi beder ikke om, de kommer. Så der er et eller andet her, vi skal lytte til, ikke? Og sådan kan det selvfølgelig også være med meditationen, men tit så mediterer man over et bestemt emne, eller så... Ja, drømme, de kommer bare umiddelbart uprovokeret, mens i den lucide drøm der, så kan man jo så meditere i sin drøm, ikke? Og jeg bruger dem til alle mulige ting, altså problemløsning, og kunstnere bruger det jo til at ligesom sige, for eksempel malere vil bruge det til at sige, okay, nu står jeg ind på det her kunstmuseum. Når jeg går ind af det næste rum, så hænger det bare de mest fantastiske, fede værker. Dem glæder mig til at se. Og så går det ind i rummet i drøm, og så hænger det de mest fantastiske, fede værker, ikke? Og så maler de jo dem jo. Ja. Ja, det er nemlig super sejt, og på samme måde kan man jo så sige, i næste rum vil jeg møde mine indre dæmoner, eller det, der især spænder ben for mig, som jeg måske ikke er så bevidst om, eller whatever it might be. Eller det skridt, jeg har brug for at tage, for virkelig at træde ind i min egen lys, eller ind i min egen dharma. Ja.
Det er mega spændende, Michael, og det har været mega spændende at tale med dig om det, og jeg tænker også, at din erfaring er, at det her heldigvis, at den her måde at tale om drømme og bruge drømme, bliver mere og mere alment anerkendt. At vi åbner os for, at vi er andet end bare det, vi kan se og måle og veje. Fuldstændig enig. Og så er vi heldigvis flere, der arbejder på, at det bliver sådan. Ja, lige præcis. Ja. Og det har været virkelig fedt, og ellers så kan man jo i hvert fald fordybe sig i din første bog. Nu lagde jeg mærke til, at du kaldte det din første bog jo. Ja, ja, jeg har også skrevet en bog om gravides drømme, når gravide drømmer, som er sådan en meget... jamen, der er jo simpelthen sindssygt meget forskning på lige præcis til sådan der ud. Med mine egne små indslag her. Ja. Der er bare meget forskning i lige præcis. Det er en helt speciel slags drømme, og mange gravide vil kunne genkende til, at de pludselig begynder at have nogle vilde drømme, og tit drømme, der gør en angst jo, som mor bliver en god mor, ja. Og altså, hvordan med vores parforhold, og alle mulige bekymringer. Og der er simpelthen meget at hente i forhold til at gå ind i fødsel og moderskab med langt større ro, ved at face alle de der dybe, fears, ja, altså de ting, man er bange for, ikke? Ja. Arbejde med det inden. Ja. Hvad nu, hvis man sidder og brænder for at få en en-til-en session? Er det overhovedet muligt hos dig? Ja, det er også, ja. Ja, det er bare at gå ind på min hjemmeside, michaelrode.dk. Ja, den skal vi nok lægge link op til. Gør det. Men det tænker jeg, der kunne være mange, der sidder derude og tænker, wow, ham vil jeg godt snakke med. Ja. Og man kan også skrive til drømmespejlet jo. Det er jo ligesom hele konceptet der, at lyttere skriver ind, og så taler vi om drømme, ikke? Spejlet snabelag radio4.dk er den adresse. Den kan du også skrive, hvis der. Så der er flere muligheder, kan man sige. Super dejligt. Tusind tak, fordi du vil være med, Michael. Det har været enormt inspirerende at høre om, så tak for dig nu. Velbekomme, og helt i lige måde, Flora. Super dejligt som altid at snakke med dig. Tak.